I den her afdeling fylder jeg drikkevarer op og fjerner pap. Og ved konvent og partivarer fylder jeg også op sammen med mine kollegaer. Ellers ordner jeg min frostting inde i frosten og herinde i butikken. Ja, jeg fejrer og ordner planter og fjerner affald bagved. Sammenholdet er rigtig godt med mine kollegaer, men også kunderne, de kan mærke, at vi har det rigtig godt sammen. Jeg glæder mig til at komme på arbejde, fordi jeg har nogle fantastisk gode kollegaer og en rigtig god købmand og en god souschef, som tager hånd om sine medarbejdere.